Okay.
Ah!
fald en, en slags hund. Det er din hund. Ja. Du har heller ingen snor i, men det er da ikke alt. Det er sådan en fjern. Ja. Hej. Hej. Kan den, den kan godt køre herinde. Den er ikke helt vandtæt, men sådan at være her, det kan du godt lide. Det kan jeg godt. Ja. Nu kigger den lavet. Og den har en 23 til at skrive til. Hvor er det det hele? Og kan du lige nå rundt? Det vil jeg håbe. Det er første gang, jeg er på tur. Så... Nå, så, hold da op. Ja, det tager en halv time. Ja, men når du måske er helt. Det er ikke en del. Det er ikke godt, når jeg var derude i en bose, der regnede. Nej. Jeg tager det lige lidt på det lavbane. Ja.
du har tændt på alt det der. Oh, yeah, pull it.
Truggy.